Hej, jeg hedder Benedikt, og jeg skal til Tjekkiet! Hvorfor er der ikke nogen, der jubler? Og jeg sidder også i bussen. Og Frederik sidder også i bussen. Og jeg sidder også i bussen. Og Frederik sidder også i bussen. Og jeg sidder også i bussen. Og nu faldt min taske ned. Okay, hej alle mine fans. Det er Benedikt her, jeg er i bussen her ved Kasper. Så jeg husker, følg mig på Facebook, følg mig på Twitter og Google Plus. Og så tjek ud min hjemmeside. Ja, han kan jeg det godt til i morgen. Lad være med det der. Ja, så jeg vil bare sige, at jeg synes, det er lidt for... Skal ikke gøre grin af mig? Skal ikke gøre grin af mig? Hvorfor er det så mørkt? Er vi i Tjekkiet, eller hvad? Wow, det er så anderledes. Jeg må ikke tage billeder herinde, uden det koster penge, og jeg har kun 100 kroner. Så... Ja, og nu har jeg så været i Theresienstadt, og det var interessant. Og der er kirkegården, hvor alle jøderne er blevet begravet. Det var en skam. Det var det sørme. Jo, var. Ja. Ja, så er vi kommet ind på hotellet. Som I kan se. Hey, jeg vil lige i beskrivelsen. Hold kæft, det er en lille pige. Hva? Jeg vil lige i beskrivelsen. Ja, ja, Kasper han får link i beskrivelsen. Og ja, kig et link. Har du en YouTube-kanal? Ja, jeg har. Okay, så kører du for link til Kasper og Frederik i beskrivelsen. Nu skal vi ud og tracke! Endelig var der nogen, der jublede. Og der er nogle trapper. Jeg ved, om der er noget spændende for en af de trapper. Halleluja! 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 Se, der er trapper. Jeg skal passe på, at jeg ikke falder ned af dem. Oh shit! Jeg er okay. Jeg er okay. Jeg kom ned. Jeg kom ned af trapperne i live. Ikke flere trapper. České Raj. En fantastisk smuk nationalpark ved Trostbygården. Det er så fascinerende at stå i sådan et storslået naturområde med fantastiske klipper, som er bladet igennem millioner af år. Sådan noget sætter virkelig tingene i perspektiv. Man kommer til at tænke mere over livet, og om hvorfor vi er her, og hvad der i virkeligheden er meningen med det hele. Når man så står der og kigger på det hele, så er der kun ét ord, som står stærkere end noget andet i ens hoved. Vi har fundet noget magisk vand, der kan folk klare i hovedet. De må være dumme i hovedet, hvis de tror på det. Hvad laver du, Amalie? Piger. Jeg har lige rappellet ned af den klippe væk. Ja. Jeg kunne ikke finde ud af det. Til hvem? Hej hej. Farvel, vi ses aldrig igen. Han dør. Hey Emma! Jeg kommer med på din hjælp. Let's go. Nej, han har ikke den der på. Den her gang løber jeg også. Nu tager jeg film. Jeg kommer også
op nu. Sitter lavt. Det var godt. Går Anne der. Jeg har lige været derude, og først har jeg rappellet, og så har jeg flået med en zipwire, og det var så fedt. Jeg tror, det var 10 bedste sekunder af mit liv, og jeg tror, jeg har overvundet noget, som jeg ikke har overvundet før. Næste uge i Ultra Udfordringer. Prøv at tænke, så lige da vi er færdige med at gøre de der aktiviteter, så begyndte det at regne. Hvor heldig kan man lige være? Am I right? Am I right? YOLO, am I right? En anden. High five. Jeg kommer.